nu går vi en tur, eller vi skal en tur helt over til Otterup på det skønne Fyn, hvor vi skal hilse på Mette Renbo. Mette har optrådt et par gange her på dansktop-scenen. Mette startede med i underholdningsbranchen, og det gjorde hun i 1994. Hvor hun både var solist og sangerinde i forskellige bands. I aften, ja, der er hun her som solist og vil give en lille præsentation af hendes egne værker. Mine damer og herrer, byd rigtig hjertelig velkommen til Mette Renbo. Der stod og sagde, jeg sad i hans kirke i kamp, frustreret og fortørnet, havde en grund til at sad i kirken og bad. Han sagde, der er så mange, der tror Gud bor i himlen, de går kun rundt og kigger op. Men mig. Hun skulle enten slippe kampen helt, eller finde styrke til at kæmpe med. Skibet var ramt ved at gå ned. Han sagde, når bøgerne går højt, raser vildt i bøger, sprøjter der altid et sted. Er det ved at være på Åske, og den næste, der kommer på scenen, kommer direkte inden fra DR TV-byen, har været med i optagelserne til den nye omgang af Bamse og Kylling. Det kan I se lige om et øjeblik, når jeg kommer ind. Og det første, jeg vil sige, det er... Ja, så. Nej, hvor jeg sagde ikke gøre, Kylling. Nå, nej, spøj til side. Vi smutter en tur til Ringsted, og vi skal hilse på musikproducer og solist Henrik Nørlykke. Henrik, han var dansemusiker i over 30 år. Blandt andet
trioen, der hedder Blue Star. I 2005, der blev Henrik Nørlykke solist og DJ og tog ud underholder til diverse fester, både privatfester og halvfester, og det sker i hele landet. 2009, der blev Nørlykke, som også har blivet kaldt, radioaktuel i DR, med den eneste, der til dato i Danmark har fået lov til at indspille sin helt egen version af Kim Larsen og Frank Beckerlings Solsorte Vej. Den blev godkendt af det, der hedder Klaps, eller også Kim Larsen APS. Jo, jo. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Henrik Nørlykke. Sang. Yeah, yeah, yeah. Synger om at sommeren er på vej. Jeg går ud på gaden, siger dags med dig. Til alle dem jeg møder på min vej. For det er den smukkeste dag, lad nu være med at klage. Bare giv den gas og hold tilbage. Oh. Internet. Så liv nu livet, inden det er omme. For vi får jo en returbillet. Det er den smukkeste dag. Hvad var det du sagde? Bare giv den gas og hold tilbage. Sagde til mig, livet er et stort skuespil, hvor du selv har hovedrollen. Så husk at gøre de ting, der gør dig glad hver eneste dag. Husk det hver eneste dag. Bare være lykkelig. Det var min første afdeling af... Så skal vi have fat i en rigtig ægte jysk cowboy af norsk afstamning. Der ikke er bange for at berette om sit hårde liv. Han havde den gang han var yngre. Det er nemlig Søren Ingebæk. Men for 40 år siden, der mødte Søren sit livs udkårne, og lige siden den dag, der har livet været en dans på roser. Søren kan i øvrigt her i løbet af 2019 fejre sit 30-års jubilæum som solist. Mine damer og herrer, velkommen til Søren Ingebæk. Tak skal I have. Ja.
på et vindvigt halvårende fjes. Han visker til spejlet, følg med mig, du gamle, så følges vi hjem og i seng. Et liv han kender så godt. Han står op midt på dagen, tager sig en skyller, og så er han på den igen. Han kigger i spejlet, der hænger bag bagen. Han ser på et vindbit og alvorne fjes. Han visker til spejlet, følg med mig, du gamle, så følges vi hjem og i seng. Penge på lommen ejer han ikke, han lever af sang og musik. Han tager gitaren på nakken, vandrer på gaden og giver så en sang for en øl. Han kigger i spejlet, der hænger bag barn. Han ser på et vindbit og alvorne fjes. Han visker til spejlet, følg med mig, du gamle, så følges vi hjem og i seng. Toppen, men nu er han nede, for ham er dagene ens. Han kigger i spejlet, der hænger bag barn. Han ser på et vindbit og alvorne fjes. Han visker til spejlet, følg med mig, du gamle, så følges vi hjem og i seng. Tak skal I have. Det er dejligt at se, at der var nogen, der fandt ud af at tage hinanden under armene. Nu skal vi byde velkommen til Anja Meindahl. Anja havde i 10 år en hundepension, og den måtte hun sælge, da hun fik for mange musikarrangementer. Hun tog også lige smut ned til Spanien, men efter 7 måneder, så kom hun hjem igen. Som hun siger, ude er godt, men hjemme, det er bedst. Men Anja, hun fik en smule med hjem fra Spanien. Hun lavede nemlig en sang dernede, og hun fik inspirationen til sangen, da hun sad på en bænk og kiggede ud over havet. Der så hun ældre ægtepar komme gående, hånd i hånd. Ja, som Anja siger, så væltede ordene frem, og sangen Bølger blev til. Mine damer og herrer, lad os byde velkommen til Anja Meindahl. Tusind tak. Var barn, var det ikke altid let. Livet gik hende imod, venner var der ingen af. Udstødt, grim, tyk, ordene var mange. Hun kastede kærligheden på dyr.
tankerne. Se, hun danser rundt. Hendes røde kjole svæver omkring. Musikken fylder hele rummet. Hun danser sig ind i himlen. Dyrene blev hendes passion i hendes liv. Hun var hesten, var hendes venner og fortrolige. Kærlige, trofaste og venner for altid. Hun viskede i deres ører, hun var den til. Se, hun danser rundt. Hendes røde kjole svæver omkring. Musikken fylder hele rummet. Og hun danser sig ind i himlen. Var det ikke altid let? Skolen var så grov, lektierne var slemme. Udstødt, grim, dum, ordene var mange. Hun kastede kærligheden på dyrene. Se, hun danser rundt. Hendes røde kjole svæver omkring. Musikken fylder hele rummet. Og hun danser sig ind i himlen. Ja, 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 se. Hun danser rundt. Hendes røde kjole. Musikken fylder hele rummet, og hun danser sig ind i himlen. Og musikken fylder hele rummet, og hun danser sig ind i himlen. Tak skal I have. Nu skal vi hilse på Jan Jørgensen. Og Jan, her kommer fra Stenlille. Når jeg ikke er i Stenlille, så er jeg her i Aarhus. Det her rimelig tit øjeblikket, fordi han er jo over at indspille en hel masse singler. Og han er aktuel i øjeblikket med et par stykker. Og det hele foregår over hos FT Studie over i Aarhus. Jeg fik også lige at vide, at Jan i øjeblikket arbejder på Senorita. Og så sagde jeg, hvad gør du? Ja, altså det er en ny single, jeg er ved at lave, sagde jeg så. Så bliver jeg mere rolig. Men mine damer og herrer, skal vi ikke bare give en stor hånd til Jan Jørgensen? Og uroligheder, den sang, I skal høre nu. Okay, hør så lige en gang. Det er da godt nok lidt utroligt, hvad du kan finde på. Jeg bliver sådan lidt urolig, det må du da kunne forstå. Den måde, du siger tingene på, er lige til at misforstå. Nu bliver jeg lidt urolig. Prøv lige at forstå. Du vil have,
Jeg skal være som dig. Der må jeg altså sige nej. Var jeg lige som dig, ville du jo hurtigt blive træt af mig. Jeg skal bare være mig. Nej, nej, ikke som dig. Når jeg er mig, er jeg jo lige noget for dig. Det er godt nok lidt utroligt. Hvad har du nu fundet på? Nu er jeg igen urolig, mens jeg prøver at forstå din måde at gøre tingene på, kan være lidt svært at forstå. Du gør mig noget urolig, det må du da kunne forstå. Du skal jo bare være som mig, aldrig sige nej. Var du ligesom mig, ville alt jo gå som en leg. Nu vil jeg ud og være star. Slut med den der luftgitar. Nu med elgitar. Hvad siger du så? Hvad vi har? Hjemme venter en god cigar. Så er det op med fuserne. Af med. Ja, ja, så er det af med. De der udtrådte sko. Yeah. Ah! Ja, altså de jo. Så det bliver tid til, at vi skal have fat i livsstykket Maj-Britt Post. Som nogen måske ved, så har hun været post i 28 år, men nu koncentrerer hun sig kun om sin sangkarriere. Maj-Britt, hun er meget kendt og berygtet. Nej, benyttet, står der. Det er noget helt andet. Og underholder i det nordjyske. Men det seneste års tid, der har hun også haft en del job på Sjælland, og Maj-Britt var nomineret til læseprisen ved Danstopshowet i Boksen i Herning, og hun har haft to sange med på DK4's Danstopliste, og begge to, de har haft en flot førsteplads. Maj-Britt, hun gik og tænkte på den en dag, hvordan skal jeg nu gøre, hvis jeg skal op og have de høje toner? Og det fandt hun ud af ved, at når hun skal op og have de høje toner, ja, så sætter hun sig op på tær, for så går hun bedre at nå dem. Det er smart. Det kan også være, at jeg skal prøve det en gang. Maj-Britt, hun har udgivet en snes CD'er, og en ting er 100% sikkert, man keder sig aldrig i Maj-Britts selskab. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Maj-Britt Post. Skæbnen leder os på vej. Mit største ønske gælder dig, min ven. At din dag bliver dig og mig.
den er forbi. Væk er drømmens trylleri. Min drøm er drømmen om dig. Hvis bare lykken kommer denne vej, så får jeg ham, som jeg vil have. Man får alt, hvad man ønsker sig. Hvis bare hjertet svarer ja. Nu er det sådan, nu har jeg jo sat. Er du dansk topkunstner, har udgivet en CD, så skal du være hjertelig velkommen til at optræde på Dansktopscenen. Send en mail til tvsjælland@gmail.com eller sms 40 50 30 50. Vi glæder os rigtig meget til at høre fra dig.